Min mor har lavet noget cider-ish, så nu skal jeg smage det. Så. Hvorfor er det lidt varmt? Det skal være varmt. Har du smagt? Mm-hmm. Hej. Hej. Da vi snart laver nogle nye store, Det må vi finde ud af. så I bare shorts. Ja, lad os det. Okay. Jeg synes, du er meget tæt på. Er jeg? Lidt. Mor, dans. Hvorfor? Jeg får måske lidt mere views af det, så bare... Jeg får ikke views af at danser. Jo, bare dans. Drop a like, hvis I ser den der video.